Hvad har du at sige til dagens kamp, Anders? Vi vinder. Stort. Hvor mange point laver du i dag? 40. 40? Okay, god kamp. En op. This is how we do. We make a move and act the fool while we up in the club. This is how we do. Nobody do it like we do it, so show us some love. This is how we do. We make a move and act the fool while we up in the club. This is how we do. Nobody do it like we do it, so show us some love. Fresh like Impala, chrome hydraulics, 808 drums. You don't want none, nigga better run. When beef is on, I pop that trunk. Come get some pistol grip. Om point. I bagede med 3 point. Hvordan synes det går? Vi går ind og vinder den til sidst, og så skal lære lige måske 15 point oveni, så det er hvad I får ud af den her dag. Held og lykke. Tak. It's G and the girls just wanna have fun. Coke and rum, got weed on the tongue. I'm banging with my hand up a dress like I make it come, purple haze in my lungs. Whole gang in the front, case a nigga wanna stun. I put Lamborghini doors on that Escalade. Low pro solo, look like I'm riding on blades. In 1 year, man, a nigga so great. I have a straight bitch in the telly going both ways. Touch me, tease me, kiss me, please me. Anders, du tabte i dag, og du scorede 22 point. Hvordan har du det i dag? Jeg skåede nu 25, men altså, lad os nu lade være med at være perfektionister, men altså, jeg ser sort før. Vi kunne spille bedre, det kunne vi, men altså, vi tabte kun med en 10 point, så nu sagde du inden kampen. Det er også godt forsvar og gode rebounds, og sidst. Nå, teknisk. Nu sagde du inden kampen, at du scorede 40 point, og at det ville vinde stort. Hvordan har du med at lodde over for kameraet? Jeg føler ikke, jeg har lovet, fordi at vi var på udvand. Det er ikke lige taget på. Og så har du også fået en ny haircut, Anders. Ja. Den sagde mig grimt. Men tak for en lyde. Der er sådan lidt pizza.